Velkommen til Hestevenlig Trælertræning. Din hestepodcast med ærlige og realistiske fortællinger om trælertræning og et opgør med quick-fix-kulturen. Væk fra frygten, stressen og de gammeldags metoder med pres og tvang. Til en ny og hestevenlig måde, hvor din hest trygt og roligt læsser sig selv. For trælertræning skal ikke føles som en rodbehandling hos tandlægen. Det kan faktisk godt være noget, I glæder jer til, som en børnefødselsdag. Hvor du har dig selv og din hest med hele vejen, uden at få ondt i maven eller dårlig samvittighed. Jeg er Vilje, og jeg er din podcastvært. Velkommen. I dag vil jeg tale om noget, som jeg faktisk synes, vi taler lidt for lidt om. Nemlig hesteejeren. For når vi nu taler om trælertræning, så taler vi næsten altid om hesten. Om hestens adfærd, om hestens signaler, om hestens stress, om hestens modstand. Men vi taler sjældent om mennesket. Og det er egentlig lidt mærkeligt, fordi når I står der foran traileren, så er der jo altid mindst 2 individer. En hest og et menneske. Og jeg fik for nylig 2 henvendelser, som satte nogle tanker i gang hos mig. Og den ene, den var fra Marianne, og den lød sådan her. Kan du mon også hjælpe personer, som får det dårligt, når de skal læse deres hest? Her er der tale om dårlige oplevelser med i bagagen. Og da jeg læste den her besked, så tænkte jeg, ja, selvfølgelig. Og hvor er det bare både modigt og fedt, at Marianne hun spørger. For nogle gange, så er det altså ikke kun hesten, der har de her dårlige eller uhensigtsmæssige oplevelser med i bagagen. Det har vi også. Og den anden besked, jeg fik, den kom fra Vibeke, som havde kæmpet med trælertræning igennem flere måneder, og hun beskrev, hvordan hun synes, hun havde været utrolig tålmodig. Hun ventede, hun lokkede lidt, hun ventede igen. Hun havde taget 1 skridt ad gangen, og alligevel så følte hun sådan, at de sad fast, og at efter hver køretur, så var det som om, at de skulle starte forfra, selvom det var små køreture, der egentlig sådan udefra set var et godt setup. Det rigtige sted at fortsætte. Lige pludselig så fik hun øje på noget. Ikke hos hesten, men hos sig selv. Og i sin mail til mig, så skrev hun, nu kan jeg pludselig se hestens signaler tydeligt, og jeg forstår mit helt eget ubevidste pres. Og lige præcis den her sætning, den ramte mig altså. For jeg tror, der sidder rigtig mange hesteejere derude, som gør deres allerbedste. Som elsker deres heste, som ønsker ikke at presse dem, og som måske alligevel kommer til det. Ikke fordi, at det er hesteejere, der er hårde, ikke fordi det er hesteejere, der er ligeglade, men fordi det er hesteejere, der er mennesker. Mennesker med ønsker, mennesker med planer, mennesker med bekymringer og mennesker med tidligere oplevelser. Det er mennesker, der har en trailer, der skal bruges, mennesker med en dyrlægetid, mennesker med et stævne ude i horisonten, måske også mennesker med en klump i maven. Og det er faktisk noget af det vigtigste, jeg har lært igennem de her år med trailertræning, det er, at dårlige oplevelser, det sætter sig altså i begge ender af trækketorvet. Vi taler ofte om hestens hukommelse, om dens oplevelser og dens nervesystem, men hvad med vores egen? Hvad med den dag, hvor hesten den løb baglæns ud af traileren? Den dag, hvor du ikke kunne få hesten med hjem fra dyrlægen? Den dag, hvor du stod og græd ude på gårdspladsen i frustration, i skam, i opgivenhed? Den dag, hvor alle kiggede? Den dag, hvor du følte dig helt magtesløs? Tror du ikke også, at de oplevelser sætter sig i dig? Det tror jeg. Og jeg tror faktisk, at mange hesteejere bærer rundt på langt mere trailerstress, end de faktisk selv er klar over. Og for nogle af os, så kan det vise sig som frustration, for andre som nervøsitet, og for nogen som irritation. Og der er også for rigtig mange den der ubehagelige knude i maven allerede dagen før, at vi ved, at vi skal have traileren frem. Og hvis det her det er dig, så vil jeg bare sige, du er ikke alene. Tværtimod, du er langt mere normal, end du måske tror. Og jeg har selv været en af de her mennesker. Og bevares, jeg kan også selv stå der og klø mig i håret nogle gange, og måske få lidt grå hår. Og ved du hvad?
Det betyder overhovedet ikke, at du er en dårlig hesteejer. Det betyder ikke, at du har ødelagt noget. Og det betyder heller ikke, at du aldrig får det godt med traileren igen. Det betyder bare, at du er et menneske. Et menneske, der har haft nogle oplevelser, præcis ligesom din hest. Og det er måske også derfor, jeg elsker Vibekes historie, fordi jeg kan både genkende mig selv og andre i den. Og hun gjorde bare noget virkelig modigt. Hun begyndte forfra. Det var ikke, fordi hun havde fejlet, men fordi hun havde fået en ny forståelse. Og hun skrev faktisk til mig sådan, og det her det er taget direkte ud af mailen, Ctrl Alt Delete, vi starter forfra. Og pludselig så begyndte hendes hest selv at opsøge traileren. Og hun var mega overrasket. Jeg kunne ikke lade være med at sidde og smile, mens jeg læste hendes mail igennem, da hun beskrev det her. Og det var altså ikke fordi hesten den blev presset. Det var ikke fordi, at den blev overtalt, men det var fordi, den begyndte at blive nysgerrig. Og måske er der også sådan noget i den her historie til os mennesker. Måske behøver vi ikke altid at kæmpe videre med den samme fortælling, som vi har fortalt os selv omkring det med traileren, og hvordan det er, og hvordan det skal være. Vi behøver ikke blive ved med at kæmpe videre med den samme metode, eller at blive ved med at bære på det her samme indre ubehag. Vi må altså også godt for os, ikke kun for hesten, men også for os, trykke Ctrl Alt Delete. Vi må godt sige, det har virkelig været svært. Jeg har haft nogle rigtig dårlige oplevelser. Jeg har været bange, for det kan vi godt blive nogle gange. Jeg har været frustreret, eller jeg har følt mig så alene. Og så starte et nyt kapitel. Et kapitel, hvor trailertræningen den ikke handler om at overleve situationen, hverken for dig eller for din hest, men hvor det handler om at forstå. Et kapitel, hvor du ikke skal bevise noget. Et kapitel, hvor du og din hest bare kan få friheden tilbage. Fordi det er jo det, de fleste af os drømmer om, ikke? At vi kan tage til dyrlægen, uden at have ondt i maven. I hvert fald ikke ondt i maven omkring traileren. At vi kan tage på tur, til kursus, i skoven, til stævner. At vi kan bruge vores trailer uden stress, uden kamp, uden frygt. Og det er muligt. Måske ikke i morgen, måske ikke i næste uge, men det er muligt. Og foran traileren, der står sjældent kun en, der er usikker. Rigtig ofte, så står der faktisk to. Og nogle gange, så er det første skridt, vi kan tage, det er ikke at begynde at ændre hesten. Det er at møde os selv med lidt mere forståelse. Og det, at du lytter med på den her podcast, det betyder faktisk, at du allerede er godt i gang. For Vibeke, jeg har fortalt dig om her, hun startede også med podcasten, og med at se mine videoer, og med at få en anden forståelse. Og nogle gange, så skal der faktisk ikke mere til, for at både du og din hest finder jeres vej. En ny forståelse, en kontrol, alt delete, en ny start. Og for andre, så er det meget rart at blive holdt lidt mere i hånden. Og jeg kan se, at nu her, hvor vi begynder at gå sommerferien i møde, så er der også nogen, der tænker i, at det kunne være rart at bruge noget af den tid, man får foræret hen over sommerferien på netop at træne det her med trailer. Både med sin hest, men også med sig selv. Og hvis du er en af dem, som tænker, jeg kunne også godt tænke mig lidt mere støtte. Jeg har lyttet til podcasten, jeg har set videoerne, men måske har vi lige brug for lidt mere. Så kan de her online-kurser, det kan altså også være en mulighed for dig og din hest til, at I kan tage det helt i jeres eget tempo, men uden at I kommer til at stå på egen hånd. Fordi i begge de kurser, jeg har liggende inde på hjemmesiden, Læsning med lethed og Fra modstand til motivation, der følger faktisk personlig sparring med mig over telefonen med. Så du kommer ikke til at stå alene, jeg kommer altså til at holde dig i hånden. Så det er en nem måde at komme i gang på her hen over sommerferien, men uden at du står på egen hånd, for du kan altid booke de her sparringer ind med mig. Det har for eksempel mor og datter, Lærke og Liva, valgt, og jeg har faktisk været så enormt heldig, at de har sagt ja til, at jeg må dele en video med dig, som de har optaget af deres træning med søde og mega bløde Romeo. Og jeg glæder mig så meget til, at du skal se den, fordi udover at jeg elsker alt ved den her video, så viser den også dig, hvor fuldstændig det magisk det er, når vi begynder at se det her med traileren i et helt nyt og meget mere hestevenligt og menneskevenligt lys. Så den glæder jeg mig sindssygt meget til at få lagt ud, så at du kan se med på den også. Og jeg håber, at du vil tage det her med dig, at det er helt okay, at du også synes, at det med traileren er en udfordring. Og selvfølgelig er der også plads til, at dit nervesystem og dine oplevelser, de skal også lige kunne følge med. Det er altså ikke kun trailertræning for hesten. Rigtig mange gange, så er det altså også trailertræning for os til at få vendt vores gamle bagage, til at lære os at se det her med traileren og omkring os selv i et
helt andet lys. Jeg plejer faktisk tit at sige, at trailertræning det er noget af den største personlige udvikling, vi kan gå igennem sammen med vores heste. Det var alt for nu. Hvis du vil have mere inspiration til, hvordan du skaber hestevenlig trailertræning, kan du se mere på trailertryghed.dk, hvor du også kan tilmelde dig min e-mail-liste. Du er meget velkommen til at dele podcasten med andre, og på den måde være med til at skabe en dybere og mere hestevenlig forståelse for trailertræning. Og vil du have besked, når næste episode udkommer, så husk at trykke følg. Tusind tak, fordi du lyttede med. Og husk nu, trailertræning må gerne føles mere som en børnefødselsdag, både for dig og for din hest. Vi høres ved.